Det har været en fantastisk dag i dag. Leon Grænsers anden indsamling, landsindsamling nogensinde. Der har været fuld gang i den. Rigtig mange energiske indsamlere er ude, og der er rigtig mange rundt omkring i Danmark, der har støttet om vores arbejde. Tusind tak til jer alle sammen. Det har været helt fantastisk.